Har du det så dårligt, eller? Bare hjem. Jamen, så lad os vel smutte, hvis du er hjem. Hvad? Ja, du skulle da bare mange parter, som er du dum, mand. Så kom Rød. Ellers så bliver vi Rød. Kom nu, skal du med, eller? Nej, stop din plads, mand. Nej, stop, eller? Kom nu, nej, stop. Nej, stop. Jeg kan slet ikke tage det seriøst. Jeg er helt stadig ikke. Hvad var det, du sagde? Vi var lige stive. Ja, det er vi. Nej. Der er vi lige fulde. Og så op med sig, Rød. Vi skal hjem, eller? Kom nu. Tabet nummer 1, mand. Kom nu, Rød. Op med sig, mand.